Kat Niels. Ja, lidt mere galop. Lille smule mere galop. Lidt mere fremad. Sådan. Hej Louise. Ja, lidt mere galop. En anelse mere galop. Ellers er det udmærket det der. Der. Ja, godt. Ja. Han er blød nok. Ja. Ja. Ikke spænde. Slap af. Slap af. Slap af. Så lige bøj ham lidt ind. Ja. Godt. Udmærket. Sådan. Ja, rigtigt. Ja, det er sgu i orden. Godt. Videre. Kom. Galop, galop, galop. Det kan være, det er den spand, den lige glor på det. Det er den ikke helt set før.